afleveret lige en dum ski op i. Helt fedt. Jeg har købt motorcykel i hans skole. Det er løgn. Det er fandme ikke løgn. Nu skal vi sige tillykke med fødselsdagen til. Nej, hun har ikke fødselsdag. Det er bare en gave. En morgengave. En morgengave. Jeg elsker jer. Jeg fik en god punkttur i nat.